Håndboldfitness er sjov alsidig træning, hvor alle kan træne uanset forudsætninger. Håndboldfitness bygger på en motiverende og sjov træning, hvor træningen består af håndbold på små baner, løb og fysisk træning. Vi kalder det træning med puls, power og play. Vi får spillet en masse og grinet en masse og løbet, og jeg har aldrig løbet før. Jeg synes, det er super fedt at gå til håndboldfitness. Jeg elsker det. Håndboldfitness er et fleksibelt træningsprodukt uden forpligtende kampe i weekenden. For nogle medlemmer vil det gøre det nemmere at få træning passet ind i en travl kalender. For andre medlemmer vil håndboldfitness-træningen kunne være et supplement til den normale håndboldtræning. Med den alsidige håndboldfitness-træning i din klub får I en større palette af træningstilbud og henvender jer således til en større målgruppes træningsbehov. At håndboldfitness for mig er en rigtig god måde at komme sådan tilbage til håndbolden, fordi jeg har været knæskadet. På nuværende tidspunkt vil jeg ikke kunne holde til at spille rigtig håndbold. Så der er det super godt for mig, at håndboldfitness det er kommet frem. Så man kan være med også, selvom man har været skadet og er i gang med en genoptræning igen. Altså det der er plads til alle, om du har spillet håndbold før eller aldrig nogensinde har rørt en håndbold, så er der plads til os alle sammen. Jeg er faktisk begyndt efter mange år at spille rigtig håndbold, efter jeg startede til håndboldfitness, for jeg har fået interessen tilbage. Håndboldfitness-træningen kan med fordel organiseres både udendørs og indendørs som holdtræning med håndbold på små baner, løb og fysisk træning. Det gør det nemt og fleksibelt at organisere håndboldfitness-træningen i forhold til forskellige faciliteter. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at der ikke ligger kampe i weekenden. Det er meget uforpligtende, fordi man i vores klub udbyder vi det 4 gange om ugen. Det er så måske også lige meget i forhold til, hvad andre klubber kan. Men vi oplever i hvert fald blandt deltagerne, at det er rart for dem, at de kan komme og gå, som de vil. De skal ikke ringe til en træner med afbud, ingen dårlig samvittighed og ingen kampe i weekenden. Og så kunne man måske få en ledelse til at tænke, at når man ikke skal melde fra til nogen, så bliver man hjemme, hvis det regner. Det har vi overhovedet ikke oplevet. Faktisk så har vi mærket, at den der sammenhold, der er mellem deltagerne, gør, at jeg ved, at Peter kommer, eller Janni kommer, og jeg er lige nødt til at være der, fordi jeg skal i hvert fald ikke være en kylling i forhold til hende, bare fordi det regner en lille smule. Så ligesom om, at det der bånd, der opstår mellem dem, gør, at det motiverer dem til at komme. Selvfølgelig er det dejligt at få trænet, men det er også rigtig rart at være sammen med nogle flinke mennesker. Det er en rigtig god kombination med det at spille turneringshåndbold sammen med at spille håndboldfitness eller gå til håndboldfitness. Med den alsidige håndboldfitness-træning organiseret fleksibelt på små træningshold uden kampe i weekenden, bliver det nemmere for klubben at rekruttere instruktører. Når jeg møder op lørdag morgen eller torsdag eftermiddag og skal møde ind og have med en masse mennesker at gøre, så kommer energien til mig helt af sig selv. Man møder dem i døren, og de siger hej, og hvordan går det? Og siden sidst har jeg kunne løbe så meget længere, eller det kommer på stedet, så kommer der en masse energi. Positivt at være sammen med så mange glade mennesker. Det er fedt at forbedre deres form og lave lidt sjov med dem. Den erfarne håndboldspiller, den energiske løber eller måske en fysioterapeut fra lokalområdet er oplagte instruktører. Kredsen af mulige instruktører at rekruttere fra bliver væsentligt større. Jeg har ingen erfaring med at være træner for tidligere. Selv dyrket en masse motion og været på en masse hold og lagt mærke til de indpisker, der har været, og hvad for noget jeg godt kunne lide, hvad jeg ikke kunne lide, og hvad der har motiveret mig, og hvad der ikke har motiveret mig. Og det har jeg taget med, men jeg har ingen tidligere træningserfaring overhovedet. Og så er det jo en fordel, at man som instruktør også selv kan træne med. Det var også en af grundene til, at jeg sagde ja, fordi at få presset træning ind 2 gange om ugen, det kræver også, at man selv får noget ud af det. Og det gør vi absolut også som instruktør. Med håndboldfitness bliver det nemmere at få flere hænder i din klub. Undersøgelser viser nemlig, at chancen for at rekruttere for eksempel forældre som træner og ledere i klubben, er mere end 3 gange større, når forældrene også selv er fysisk aktive i klubben. Jeg kan ikke se nogen ulemper. Jeg kan heller ikke finde ulemper. Det kan ikke blive mere positivt. Dansk Håndboldforbund har udviklet et omfattende instruktør- og klubmateriale til, at din klub kan komme i gang. Kontakt den lokale udviklingskonsulent for at høre nærmere om, hvordan din klub starter håndboldfitness op.